Lucy. Og der igen et giftigt boldtab fra Brøndby. Og så skal Osama Akaras, der gør det til 1-0, og det gør han også. 1-0. Og fantastisk aktion, må vi også sige. Brøndby rent faktisk udspillet. Osama vælger rent faktisk den vanskelige løsning. Og det er en glad mand. Det er en glad mand, som tager en veritabel æresrunde ud og fremhæver logoet på AGF-trøjen. Og det er altså en mand, der får mere og mere medvind, jo længere vi kommer frem i foråret. Men har vi aktion for førn. Fejlpasning af AGF. God pasning ind centralt her. Og den her detalje fra Arne Gudjohnsen. Og her skal Osama rent faktisk sparke, vælge den svære løsning tilbage i banen. Og jeg tror også, det er for frispark. Johnsen trykker og løfter den. Og det der, fantastisk. Det er da et helt vanvittigt mål, som han sætter ind. Martin Jørgensen, elegant, følsomt, regner over muren, som var placeret rigtigt ellers, men hold da op for et frispark. Han får sådan ind der, og Aarhus Gabalius, han er rasende. 2-0. Helt fortjent. Og jeg sagde det ved indledte kampen, at hvilken bedre måde at afslutte en stor dag i europæisk fodbold på en kamp her i Aarhus. Det har været underholdende, det vi har været vidne til indtil videre. Og det her mål her. Kinnock. Deli. Ja. En vælget brag. God trussel der. Dykker faktisk nærmest også. Klokkerent spark. Johansson. Og så er der altså kapløb. Kasper Slot kommer først i det. Kasper Slot. Og der bliver det til 3-0. Brøndby fanget totalt på hælene, og hans første sæsonmål for 20-årige Kasper Slot, som var på ugen, og som sætter gang i både grundmusikken og juledansen her. Ser bolden her. Her starter Kasper Slot og kommer ind i billedet. Og jeg sad ind lidt, jamen han skal køre mod mål, men den kommer næsten lidt ned i fart. Når Rucci kommer også til at dække ham lidt af. Men det lange hjørne, det havde han fået øje på. Faktisk et rigtig godt mål. Aftenhavrunden ser på kanalen med Fodbold Uden Filter. Her gode kombinationer fra AGF, og de får altså også god plads at arbejde på, må man sige. Kravlund. Det er nu et langskud fra Martin Jørgensen. Og nu er det ved at blive en vane, han trykker den ind fra den distance. Ja, fantastisk langskudsmål. Og Martin Jørgensen på den her lidt lundende, hyggende måde, han har at gøre tingene på. Herfra det er altså ud fra 30 meter. Nikolaj Akker. Den er Thyssen, som finder Akker igen. Akker kommer til baglinjen. Det bliver spids for Nikolaj Akker. Den lever endnu. Og det gør den også med et mål til Brøndby. Sæt ind. Jens Larsen. Og det går også Steffen Rassen. Det går lidt på mellem. Han var hurtigt op igen. Men er væk inden for målet. Og ser, at Stryge Larsen kan beherske. Også husk på, at man kan runde hele den her fodbolddag af med en gang. Fodbold Uden Filter. Nu leder sig Carsten Werge. Jeg ved ikke, om man diskuterer Brøndby, men der er formentlig nogle spændende ting på tapetet der. Kravlund. Godt spillet. Og trylles nærmest efter behag ind af manden, som i den grad har præget denne eftermiddag aften. Osama Akaras. Vi ser René Johnsen bliver fanget lidt ud af firekædens baglinje. Og den her fra Gravlund hjemme om støttebanen nærmest ind til Osama tager et træk. Og jeg tror med tåen over det lange hjørne. Og 5 mål ind bag Tørnes. Han har ikke haft skyggen af chance.